Hey, I'm fucking you, baby. Tag den baby med. Hey, du skal ikke tage den baby med hjem. Jeg smadrer dig. Kylling. For helvede. Ej, men jeg sparker så meget i jorden, fordi jeg er så sur. Og jeg er tværre. Kuku! Lille baby. Lille baby har fået en tatovering. Ej, jeg er glad far og drukker. Hallo. Du skal være min rygmand i aften, eller jeg smadrer dig af din sove. Kuku! For helvede, jeg rocker. Kunne du ej, rocker? Du er en bøssekæl. Hvad sagde du? Du skal dele med ikke komme for godt i gang. Du skal heller ikke komme for godt i gang. Klappe! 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 Kuku, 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 kuku. Du tager babyen, og så spiser jeg ham. Du klapper bare. Spis ham. Du vil klappe. Spis ham. Klappe. Kuku, kuku. Det er lille baby.